Se det. De har stjålet alle vores penge. De har snydt og bedraget os. Ja, jeg kan godt forstå, du gav. Men bare vent. Vi rejser os igen. Vi i familien von Beck skal nok få det tilbage, som tilhører os. Mor, hvordan har du egentlig vidst, at jeg var bøsse? Biffi. Du har da også været sammen med kvinder. Ja, men altså, nu er det Thomas, jeg elsker. Der har jeg virkelig været bange for, hvordan du og far ville reagere. Ja, hvad din far mener, må han selv stå til regnskab for. Og du er slet ikke flår om. Altså, hvem du er kæreste med, kan der ikke komme mig ved. Det er jeg så glad for, at du har det sådan. Jeg har faktisk noget, jeg skal vise dig. Mm. Ja, som du kan se, så bliver vi videt på rådhuset i morgen kl. 2. Altså, jeg har faktisk ikke inviteret nogen, men jeg bliver rigtig, rigtig glad, hvis du kom. Altså, der bliver ikke noget bagefter, vi smutter direkte i lufthavnen, og så er det på bryllupsrejse til Hongkong. Det der, det gør du simpelthen ikke. Hvad mener du? Tænk dog på din fremtid. Altså, hvis KI Invest ikke kommer i omdrejninger, jamen så arver du ingenting. Og hvad har det med mit bryllup at gøre? Hvis du gifter dig med en mand, så har vi ingen troværdighed tilbage. Det er fuldstændig sygt, det du sidder og siger. Du udsætter den vielse ind til firmaet kører rundt igen. Og det er ikke til diskussion. Det er du faktisk fuldstændig ret i, mor. Det er ikke til diskussion. Thomas og jeg, vi gifter os i morgen.